rigtig hjertelig velkommen til Unge i 12. Mit navn er Ida Marie Lindegaard, og jeg er medlem af en undersøgelse, hvor vi skal finde ud af, hvad unge i 12-området helst vil lave i deres fritid og i ungdomsklubberne. Ja. Sport bliver fællesskab. Ja. Vi hygger os sammen, vi bliver flere og flere. Vi kører vores stil, for det er dem vi er. Kærlighed og retfærdighed. Det er svært at finde det i ærlighed, men vi kan vise det med troværdighed. Pædagogerne bliver flinkere og flinkere, og til sidst siger vi, de stinker. Vi elsker at toppe og gå rundt og hoppe, men det fedeste er, at vi er sammen, ja. Op i skole. Jeg er fra Nordpolen, og jeg gør det sammen med andre børn. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at komme til udlandet og opleve andre kulturer og nye mennesker. Så derfor vil jeg gerne have, at 12'eren laver ture til udlandet, så jeg kan komme ud og opleve verden. Jeg kunne simpelthen rigtig godt tænke mig at komme til Mexico og møde nogle mennesker som hende her. Jeg hedder Bra, og jeg kommer fra Mexico. Det kunne være rigtig dejligt. Eller jeg kunne tage til Tyskland og møde sådan nogen som hende her. Ich heiße Julia, tschüss. Eller jeg kunne måske også tage til Rusland og prøve at møde sådan nogen som hende her. Jeg hedder Kuskus. Jeg kunne selvfølgelig også godt tænke mig at spille afrikanske bongotur, så derfor vil jeg også gerne til Afrika. Hun så! What's that? I had a crazy funky Jackie head of slip. I'm starting to look like Kevin Knightley. We've been there, we see that beauty funky hat. Film. Ja, jeg filmer. Come on! Hop, Mike! Ja! Så kan jeg godt lide at spille fodbold. I min fritid spiller jeg klaver. Vi manglede bare en nøgle. Vi manglede bare noget